Jeg griner rigtig meget. Der er bare så meget fest og farver. Min vision er at give gospel til alle aarhusianere. Ja. Der er unge med, der går her, der er halvgamle, og der er oldgamle med. Altså. Kan du se en hånd? Fordi jeg mangler en solist. Et stort fællesskab med plads til forskellighed. Et dejligt frikvarter fra hverdagen. Og en følelse af en fuldstændig helt fantastisk, Gospel, det kan give glæde. Det kan give indhold i tilværelsen. Noget at tro på, der er større end en selv. Lige så snart man træder ind ad døren, selvom det er mennesker, man ikke kender, jamen så når man kigger ind i øjnene, så kommer der et smil til en. Det kan jeg godt lide. Mit navn er Anne-Katrine, og jeg har sunget i Aarhus Gospel Singers i 7 år, fordi det gør mig glad. Man skal starte i Aarhus Gospel Singers, hvis man har lyst til nye bekendtskaber, nye venner og har lyst til musik. Det gør mig faktisk så glad indeni, så derfor synger jeg. Rune er den mest crazy dirigent ever. I skulle helt klart tage at prøve det kor her. Og det handler om at få sit ugentlige gospel fix. Det bliver ikke bedre. That's right. Remember September because